uanset hvad, vi dømmer sæsonen ikke noget. Okay, nu tror jeg, vi skal tage os sammen. Så nu får vi ikke første sæt mere. Og løbet så. Det var mere for sin skyld, da du stod, så var jeg jo ikke selv. Ej, det er godt spillet. Det er godt ud. Ja, altså fortsæt fremad. Yes. Op. Yes. 3-2. Det er det, ja. Og tæt på. Skal ikke have det? Skal herovre? 4-2. Godt, Per. Tak. 5-2. Nå, de har været fransk. Modstændig. Godt, Per! Præcis. Og satan. God kamp. Det var sødt. Det er noget godt. 6-3. God opsamling, i hvert fald. Det er bedre, vi har ikke sammen her. Markus Radesten. Høvling. Sad med korsnejsende ben. Du bare kan forlænge ham. Sådan er det. Godt. 7-3. Jeg så og kigger på den, men jeg sad ved Jeg ser det ikke. Det er tydeligt igen. det jeg ved det. Og så er jeg død på en. Der var det. 24. Får du noget med det. Så får den. Ja, men altså. Vi tager den op. Skal vi tage den op? Nu tæller det. Ja, men jeg ved det godt. Flere. Det var noget. Det kan bare ikke. Mens vi løber det her ud. Som det var lige langt snak. Sådan. 5-2 derude. Godt, Per. Ja, så er det ikke. Og far der over 5. Jeg havde så til en lille bold til klokken 12. Så blev det. Hvad står 8, 5, 3. Ja, der var snart over. Der var også ikke. 6-8. Ja. Ja, nu er jeg så godt taget. Så er det fastplads. Du havde ikke det lidt op. Ja, det havde jeg. 9. Nej! Helvede, den lortbold. Så skal det se sådan ud. Det ligger der over i toppen der. Så! Er det 10, 6? Ja, jeg sidder herovre. Det lyder som noget, vi godt kunne få. Ej, ja. Okay, der er hul. Ej, ja. Det er det. Det er en tur. 9, 10. Det er lort. Det var det. Ja. Kom igen, Thomas. 11. Nej. 11, 10, 13. 11, 7. Ja.
spil. Altså, hvis vi bare står og kigger, så får vi jo ikke noget motion her. Ja, det er også. Vi tager næste. Jo, tak. Jeg tør ikke at sige noget om det. Og så er det 13, 7. Undskyld. Jeg smasser nok næsten noget over mod, hvor jeg skal. Ej, det er ordentligt. Det var ikke hurtigt. Det var langt lidt på. Det er flot. Ja, 13, 7. Er det på 14 så? Er det så stopper? Ja, 13, 7. Ja, det var også det, jeg siger. Jeg er lige sat til stopper. Har du selv til... Eller er det igen? Hvorfor står der bare ud mere tid til stopper? Jeg har lige sat stopper, så jeg ikke sat spil. Har I lige sat stopper? Her. Jeg ser ret mange gange. Jeg har lige 90. Nej, du lavede en navn til Thomas. Du lavede en navn. Jeg tror, jeg må stadig ikke tage det. Du har ret, Thomas. Det begynder også at blive lidt for åbenlyst. Vi bliver ved med at få point på den her måde. Altså, 8, 13. Ja, undskyld. Thomas. Nordene. Okay. Det er godt nok. Ja, godt taget. Smag. Jeg tog den herude. Jeg kunne meget gerne få fart på, da jeg stod på cigaret. Hvad sker der? Flexible. Nå. 10, 13. Jeg er bare for at kaste mig lidt, der kommer en gang flyve lidt over. Det er den ketcher, den nye ketcher, den... Nå, for helvede, mand. 11. Jamen, du er mere end lidt, ikke? Der har satme været mange midtbold, mand. Jeg vil gerne sige undskyld. Det var helt sindssygt så mange, der har været. Det vil jeg altså godt slået. Så har jeg typen med det her. 13. Hej! Nu er det lort, mand. Det er sådan, står på den side, så kan du ikke få dårligt. 14, 13. 14, 13. Godt spillet! Runner around, mand. Lort, mand. Ja! Igen, mand. Det er næsten okay, men det går også ned. Ej, det er fandme også bare... Det er net spil af høj klasse. Ja. 15, 13. Nu kan man sige, at jeg har fundet sejren. Så jeg fandme også fundet nettet, altså. Okay. Det er 3. Hvor er det jo? Det virker. 14. Det er også lige Var det godt, ja? Start nu. 14, 15. Nå. Det er spændende. Okay. Godt, sådan. Så er vi klar. Jeg er i gang med at trække den tilbage, altså. Nu kommer allerede igen. 16. Ej! Det er godt. Det er godt, Thomas. Det er godt. Det er godt. Det er også noget derovre. Det var dig. Så jeg slår sådan en 7. Ja. Nå, sød. Ej, kom igen. Nå. Nu er vi brug for nogle supersætter nu, altså.
Halvdelen. Ja, det er tilbage at falde også op. Pas på! Hvor er den roen, den lærer? It's not worth it. Det er ikke alle, der kan spille med sådan en mange fedt. Kom. 21. Yes. Det er en rundt, tror jeg. Det er god, Brian. Det var kamp. Det var et god kamp, det er meget. Det er fandme fedt. Ja, der er en god duel, eller Jeg skal bare lige vente til sidst. Så skal det fandme. Ja. Vi skal fandme se. Min arm er sgu nok også sådan der. Det er lukket. Det er ikke engang for Er det nu? Nej, det er sgu nok. Det er noget med. Halv 20 nu. 0-0. Bare. Og så ikke se på, at jeg faktisk var klar, han sad der. Det tror jeg. 1-0. 1-1. Nej, han er ikke faktisk ikke Jeg ved, at vi lige kætter igen. Nå, jeg skal ikke. Jeg laver lige på dig. Okay. 2-1. Hvad skal du have? Og kæft, hvor stod jeg fast der. Det er så præcis det her hjælp. Ikke meget højt. 3. 2, 3. Jeg skal have det, ikke? 2, 3, ja. Fuck. 4-2. 4-2. Hvor er det henne? Det var faktisk rigtig god, men nej, du så ikke. Det var faktisk rigtig godt. Ja, det er sikkert. Hvis du er nogen, kan du også sige til. Okay, nu bliver vi også udspillet. Det er her. Det er den. Ja. Nå, det er jo... Det er jo rigtig faktisk det her. Bjergbjerg, for helvede lort.
nu er det jo ikke. Det er det godt. Hør nu kæft, mand. Okay, ace. Fuck. Hvad er vi på? 12-6. Kom så. Okay, godt. Du skal bare tage det, fordi jeg er 7 godt. Nej, det er sådan set. Nu går det herfra. Op! Okay, nu tager jeg bare prøver op, mand. Hvad sker der? Ja, så du kan spørge dig. Ja, kom nu. Ja, helt til hovedet. Ja, vi kører. 13 nu. Sådan. 9-13. Sådan der. 10-13. Ja. 11-13. Ja, det er det. Selvfølgelig lige fart på til sidst. Sådan. Jeg ser nu. 12-13. Ja, fart. Spiller på helvede. Der er to chancer. Hvad sker der? Jeg ved ikke, jeg spiller bare Thomas, vi er statister, der ligger jo. De står bare og saver og point gennem hele tiden, jo. Det var helt væk. Ja! Hvor er det godt noget, Peter! Du vågnede kaos. Altså, det er kraftigt meget svært, når du står og laver point hele tiden. Så skal man bare være der. Det er jo chance, ikke? Ja, det er ikke det. Det er fandme godt. 14-13. Kom ind. Nå, 14. Så lige 5 hurtigt. Nej! Kom igen! Må jeg gerne få en op eller point igen, eller hvad? Det er så. Så lige med noget luft. 15-14. Ja. Jo, 15-14. A15. Der ligger begge to med. Det er over. Ja, men fuck det. Og det er 16. 16-15. Sådan! Godt, du er klar, man er færdig. Og han begyndte på plads, ja. Hvor er det godt, Peter. Godt spillet. Den var også bedre. Den blev også bedre. 19. Ah, det skal der. Okay. Yes! 16 den. Så tilbage hurtigt. Nej! Det er også svært, mand. Luk i
bare lige special. Ja, 17. Kom. Ja, god. Ja. Den marker sat mig ud, så det er den. Nå, 20. Hvad havde vi? 20, 17. Bare sæt på Jeg er en. ikke på 17. Jo, omvendt. Okay. Ja. Okay. Det skal blive godt. Hvor er det vigtigt. Ja, var det ikke match? Jeg tror faktisk, det var match. Det tror jeg ikke, det var med. Der blev det kun 2, jo. Så prøvede vi også det. Og næste gang, så spiller I til 1.